Hej, jeg skal fortælle lidt om nogle hormonforstyrrende stoffer. Det første stof, det hedder ftalater, tror jeg. Og det er en betegnelse for nogle farveløse, og vandopløselige og nogle højt kogende væsker, som bruges til blandt andet blødgørning af noget PVC og noget plaster, noget farve og lak, og især i kosmetikprodukter, smokkeringsfiligøj. Og så er der så noget flammehæmmende noget her. Noget der anvendes til at øge noget brandsikkerhed hos rigtig mange dagligdags ting, som plastik og gulvtæpper og sådan forskellige noget, hvis der skulle bruge brand. Så er der en masse forskellige parabener. Parabener finder man rigtig ofte i forskellige make-up-produkter. Det bruges især i konservering, da det er en svag syre. Det er meget fornuftigt. Og konserveringsmidler, det er et stof, som der ofte bliver tilsat sådan noget som madvarer og kosmetik og lægemidler. Og det bliver tilsat for at få det til at holde i længere tid. Så er der noget der hedder PCB. Det er der har en egenskab som noget isoleringsmateriale. Det bliver brugt i en lang række husholdningsprodukter og elektriske apparater, især fra 50'erne til 80'erne blev det brugt rigtig meget i historie. Men i dag der findes det også stadigvæk i forskellige maling og i andre forskellige hudplejeprodukter og så videre. Vi har også noget der hedder bisfenol, og det bruges igen i mange forskellige produkter, sådan noget, igen sådan noget som plastik, maling, lak, lim. Og stoffet det er svært opløseligt i vand, og der ophobes ikke i særlig grad i organismer. Til gengæld så er det rigtig hormonforstyrrende, lige så vel som alle de andre stoffer. Og så skader har det stor påvirkning af mennesker og dyrs frugtbarhed. Den sidste vi har på det første slide, det hedder fytoøstrogen. Det er et naturligt fremkommende østrogenlignende stof, som der kan findes i naturen. Det kan findes i visse planter, og især planter som nogle forskellige arter kløver blandt andet. Nu vil vi så kigge på, hvad det egentlig betyder for kroppen at få nogle forstyrrende hormonlignende stoffer ind i kroppen. Denne tegning har vi jo set før med hypotalamus og hypofysen, der danner LH og FSH og så videre. Men det der er specielt ved den her frem for de andre, det er at der deroppe i venstre hjørne kommer noget østrogen lignende stoffer ind. Det der sker, det er hvor der normalt sker negativ feedback, hvor hypotalamus måler koncentrationen af testosteron i kroppen, så måler den også de her hormonforstyrrende stoffer, som fiser rundt i blodet, og den tror simpelthen at det er testosteron, og derfor så beder den ikke hypofysen om at danne LH og FSH, og der bliver derfor ikke dannet det testosteron, som der gerne skulle blive dannet. Og det hæmmer både de mandlige kønskarakterer. Det hæmmer også sædkvaliteten hos mænd. Det næste slide her fortæller lidt om hvad det betyder for en mand under kønsudvikling, når moren er gravid med en dreng, hvis moren indtager forskellige hormonforstyrrende stoffer. Det starter med at der kommer noget østrogenlignende stoffer ind i kroppen, der binder sig til de her østrogen receptor i hypotalamus. Hypotalamus tror så at det er aminoøstrogen og beder derfor hypofysen om at skrue ned for dannelsen af FSH og LH. Det betyder så at der kommer færre Sertoli-celler, og det giver så for manden, når han bliver ældre, en særlig risiko for nedsat sædkvalitet. Det gør også at der er en nedsat aktivering af de her lejdeceller,
Og det gør igen så, at udskillelsen af testosteron den falder, fordi der ikke bliver produceret noget, fordi hypotalamus tror, der allerede er noget i blodet. Og det kan i sidste ende, hvis der ikke der kommer nok testosteron i kroppen og alt det her, det kan hæmme mandens kønsudvikling og ende med noget som testikkelkræft. De her færre sertoliceller, de gør også, at produktionen af mylderske hæmstoffer eller hæmstoffer falder. Og det kan simpelthen resultere i, at den her mand, kommende mand, dreng, you name it, kan risikere at få kvindelige kønsudviklinger af forskellige arter. På det her slide, der er der et forsøg med nogle hanrotter, der har fået sprøjtet nogle parabener ind i kroppen. 2 forskellige parabener. Med det første graf, der på y-aksen, der har vi mængden af testosteron per liter blod. På x-aksen, der har vi milligram parabener per kilo. Ved den første, hvor der står 0, det er hvor rotten den er upåvirket af nogle parabener, hvor den ligger op på omkring 9 stykker. Lige så snart så begynder der bare at komme små 10 mg parabener ind i kroppen per kilo selvfølgelig. Så begynder testosterontallet allerede at falde. Kommer den ned og ligge på en 8 stykker. Især ved butylparabenerne, der falder den ekstra meget ved den første her. Vi kan se, at når vi kommer længere her på grafen, der er mængden af testosteron, den er halvt så stor ved butylparabenet, som det er ved propylparabenet. Det betyder så, at den blå den er noget værre end den anden. Ved B'eren, det er den daglige sædcelleproduktion i millioner, vi har på y-aksen, og på x-aksen igen milligram parabener per kilo. Her der har propyl parabenet noget mere at sige. Efter 10 mg er der en rigtig stor udsving. Der falder den med over 10 millioner sædceller dagligt. Men hvor det ligesom til sidst ender ud i nogenlunde det samme niveau. Ender ud med at have nogenlunde lige stor effekt. På det sidste slide, der kigger vi på sædkvaliteten for danske mænd, og sandsynligheden for graviditet afhængig af hvor god sædkvaliteten den er per æggeløsning der er. Ved det første slide oppe i venstre hjørne, der kigger vi på millioner sædceller per milliliter. Der kan vi se, at Danmark ligger forholdsvis i bunden. Vi ligger på omkring en 45 millioner stykker per milliliter. Vi er kun lige foran Norge, som ligger på omkring 40 stykker. Det er godt nok nogle gamle tal, men i princippet det er jo stadigvæk det samme. Ved grafen nedenunder, der kan vi så se, hvad det helt konkret det betyder. Der kan vi se, at hen ad x-aksen, der er der koncentration af sædceller, altså millioner sædceller per milliliter. På x-aksen, der er der sandsynligheden for at blive gravid per æggeløsning, der er. Ligger man under omkring 50%, som vi danskere vi gjorde der i 97 til 99, så er sandsynligheden for at blive gravid per æggeløsning, den er ikke just stor. Vi ligger nede på, hvad er det egentlig, forestiller det var en 16-17% chance. Men hvis vi bare kunne komme op på omkring 50%, eller 50 millioner sædceller per milliliter, så vil vi faktisk primært ligge toppen, for efter 50 millioner sædceller, der sker der egentlig ikke den store udvikling. Det øger ikke sandsynligheden ret meget. Det er yderst lidt, den stiger efter 50 millioner.
Til gengæld, hvis du så ligger under 50, så falder chancen også rigtig meget drastisk, meget hurtigt. På det sidste sidste graf, på det sidste slide, der kigger vi på hvor stor en procentdel, eller hvor store procentdel af Danmark, der har henholdsvis gode eller dårlige sædkvaliteter. Min første her ved de sorte, det er fra 10 til 20%, eller undskyld, fra 10 til 20 millioner sædceller per milliliter. De udgør tilsammen cirka 20% af den danske befolkning. At de ligger altså under de her 20%, det er, at de har ikke ret gode chancer for at blive gravid. Eller ikke dem, for at gøre deres partner gravid, vel at mærke. Så er det grå fra 20 til 40%. De er stadigvæk forholdsvis dårligt stillet, men dog bedre stillet end de sorte. Der kan vi se herovre, cirka 20, de har cirka en 10 til 15% chance for at gøre deres partner gravid. Og det er altså lidt over 20%, der udgør over 20% af Danmarks befolkning, der udgør den her kategori. Så kommer vi op til dem, som har over de her cirka 40%, 40-50 og op efter, som alle sammen er forholdsvis godt stillet. De ligger alle sammen på en små 20% chance for at gøre deres partner gravid. Og som sagt, der er sgu ikke den store forskel, om man har 50 millioner sædceller, eller om man har 150 millioner sædceller. Chancen for at gøre sin partner gravid, den er stort set den samme. Jeg tror det var det.